at blive aften i Slikstedet, og alle lå og sov på deres marcipanbrød ud i deres små huse. Pludselig kom der en mørk skikkelse ind i byen, og med et klik var det hele væk. Jamen, Hvor er slikket? Hvorhen? Vi gør oprør. Jeg vil have slikket tilbage. Hele byen var i oprør. De ville alle sammen gerne have slikket tilbage. Da det blev hen på aften, fandt folk ud af, at de ville nok ikke få slikket tilbage denne dag, så de gik alle sammen i seng. Men James ville ikke give op så let. Kommer du ikke ind, James? Nej, jeg står udenfor i nat. Så James listede sig hen til juletræet, for han ville holde udkig. Nu kom der atter den mørke skikkelse til byen. Nu bliver Slikstedet endelig til Sundsted. Endelig er missionen fuldført. Men hvad Hansen ikke ved, er, at James følger efter ham. Endelig. Dengang jeg gik i skole, blev jeg mobbet, fordi alle sagde, jeg var tynd. Men nu skal jeg vise. Aha, så det var Hansen, der var sliktyven.